For lidt over 120 år siden, den 23. december 1895, samlede min oldefar Christian Svend Ultimus Hag, født på Jægersborggade 52 på Nørrebro, cirka 4 km fra, hvor jeg står lige nu. Hans far var udlært julemager, hans mor var hjemmegående, og i selskab med 8 brødre og søstre, så var min oldefars opvækst en lille smule fattig og præget af skam og slidt tøj og offentlige skolemåltider. Dengang var den fase af Danmarks historie, vi senere har kaldt industrialiseringen på sit højeste. Hele nye industrier, aldrig set før, drevet med nymoderne elektricitet, kul, gas og olie opstod. De nye industrier udslettede naturligvis gamle arbejdspladser, men er stadig dem med tusinder af stillinger på fabrikker og kontorer, centreret omkring byerne, hvor til folk valgfartet for at få arbejde. Da min oldefar var 24 år i 1919, der fik han altså arbejde hos Tuborg som bryggeriarbejder på en af disse nyopståede industriarbejdspladser. Her arbejdede min oldefar i 43 år, indtil han gik på pension. Hele hans voksne arbejdsliv foregik på denne ene arbejdsplads. Jeg er på nuværende tidspunkt omtrent samme alder som min oldefar, da han fik sit livs eneste rigtige arbejde. Og jeg er ekstremt privilegeret ved at være i live nu, og ikke for 100 år siden. Jeg har aldrig oplevet den skamfulde fattigdom, min oldefar måtte lide igennem i løbet af sin barndom. Jeg har aldrig, som ham, fået en ørefin i skolen. Hans arbejdsuge var mindst 50 timer lang. Jeg har været skånet for ned- og opstidende fysisk arbejde. Velfærdsstaten, som min oldefar og hans fagforeningsfæller var med til at bygge, har skabt mig ordentlige arbejdsvilkår, allerede fra før jeg blev født. Weekend, løn under sygdom og efteruddannelse. Men havde det ikke været for borgerlønens indførelse i det moderne Danmark, så havde jeg på mere mørke og diffuse måder ikke været helt lige så privilegeret som dem, der kom før mig. Min generation havde været den første i 200 år, der må forvente en lavere levestandard end vores forældres. Den industrielle revolution, der hævde min oldefar op af fattigdommen og gav hans børn fjernsyn, biler og boliger, kunne kun løbe så langt. Og det er ikke fordi den teknologiske udvikling er vendt, tværtom. Astrofysikeren Stephen Hawking, der døde i går, sagde, at vi som mennesker aldrig har oplevet voldsomme omvæltninger de sidste 100 år end nogensinde før. Og intet tyder på, at den udvikling er ved at gå i stå. Der er nogle, der taler om en ny revolution, der på nogen måde ligner den industrielle. En revolution, man lidt forsigtigt kan kalde den digitale revolution. På overfladen så kunne man mene, at den digitale revolution ligner den industrielle. Ny teknologi erstatter gammel teknologi. Gamle arbejdspladser bliver erstattet med nye arbejdspladser. Men der er en ret vigtig forskel. Digitaliseringen skaber ganske rigtig nye job, men den skaber ikke job i samme omfang, som den erstatter. Tag Berlingske Media, min nuværende arbejdsplads, en af dem, som eksempel. Den nye digitaliseringsstrategi, der netop er blevet offentliggjort, betyder naturligvis, at der skal ansættes specialister, der kender den nye platform, fremtidens medier skal laves på. Der skal ansættes journalister, der kan skrive digitale fortællinger. Men de arbejdspladser er ekstremt få i forhold til den blodige fyringsrunde blandt de journalister, der skabte de nyheder, de læste i printavisen for ikke så forfærdelig lang tid siden. Den tendens vil man ifølge flere studier se gentaget overalt i samfundet, efterhånden som computere og robotter bliver bedre og bedre til at erstatte vores arbejdsopgaver, uanset hvor avanceret de arbejdsopgaver er, eller hvor uerstattelige vi føler os. Den fremtidige lønarbejder må vende sig til en verden i konstant forandring. En verden, hvor der ikke nødvendigvis er et arbejde, man kan få og fastholde i hele sit liv i 43 år, som Ultimus Hag kunne. Vi skal pensionere senere for at kunne opretholde den levestandard, vi er vant til. Min generation må vente til at skifte arbejdsplads ofte. Jeg har arbejdet for 10 gange så mange arbejdsgiver som min oldefar, han var på min alder. Jeg hverken kan eller skal regne med, at det vil ændre sig. Der har været tidspunkter i mit liv, hvor jeg har meget arbejde, og tidspunkter, hvor jeg ikke har nok. Den måde, jeg arbejder på, adskiller sig fundamentalt fra den måde, min oldefar arbejdede. Hans arbejdsuge var 50 timer, men min idé om, hvornår jeg er fri og hvornår jeg arbejder, kan slet ikke deles op på samme måde. Jeg bliver ikke betalt kroner og øre for at være her på den her plads lige nu og holde den her tale for i dette øjeblik. Men kan det i virkeligheden sige, at foregå i min fritid? Da jeg fik tilbud om at deltage blev nævnt, og selvom jeg ikke blev betalt, så er det klart tiltænkt, at jeg vil have mulighed for at benytte det som platform. At jeg i kraft af denne tale promoverer mig selv og indtræder som i kraft af min funktion som borger. Måske kunne jeg forestille mig, at jeg var heldig,
så kunne sådan en offentlig lejlighed skærpe mig som arbejder, måske endda på en eller anden måde kaste arbejde af sig senere ned i livet. I lyset af dette er jeg og mange mennesker i min generation aldrig for alvor fri. Jeg kan kontaktes på alle tidspunkter i døgnet, og jeg er klar over, at hvis jeg viser et opkald eller en e-mail, så risikerer jeg at skade min karriere. Jeg accepterer, at jeg skal arbejde uden løn, sende e-mails og netværke og alt muligt andet, for at sikre mig de arbejdsopgaver, der skulle holde mig i live, så frem til jeg ikke fik borgerløn. Men de strukturer, som blev drømt frem på min oldefars tid, sygedagpengene, A-kassen og retten til ferie, er ikke strukturer, der giver mening, når vi møder den her digitale revolution. Den skarpe opdeling af arbejde og fritid, ansættelse og arbejdsløshed, glider sammen og flyder ud i den moderne verden. Er en deltidsansat par to unødvendig for samfundet, hvis ikke kan sende os så mange ansøgninger om dagen? Hvad sker der, hvis en borger, der pludselig er sat i en sårbar og omskiftelig arbejdssituation, bliver langtidssygemeldt? Hvad med dennes efteruddannelse? Hvad med barsel? Muligheden for at tage et lån i banken, hvis man gerne vil købe et hus og ikke har fast arbejde? Der er mange mennesker, naturligvis, der fortsat lever og arbejder på en måde, der tilnærmelsesvis kan minde om den, min oldefar gjorde, da han arbejdede 43 år hos den samme arbejdsgiver. Men der bliver flere og flere, hvis arbejdsliv minder om mit. Indførelsen af borgerlønnen, eller den universelle basisindkomst, eller hvad man nu har lyst til at kalde den, alt efter politisk observans, er en seriøs ny struktur. En struktur, der i højere grad end den, der kom før den, kan imødekomme de udfordringer, der møder os i dag. Og udfordringer, der kun vil blive større fremover. Jeg har været så heldig at blive født ind i et samfund, der er mere retfærdigt, mere lige og mere barmhjertigt, end det min oldefar blev født ind i. Det har kostet hårdt arbejde og store omstillinger at nå dertil. Jeg håber, at mine oldebørn om 100 år bliver født ind i et samfund, der tilsvarende er mere retfærdigt, mere lige og mere barmhjertigt, end det vi har nu. Havde det ikke været for borgerløn eller lignende forsøg på et sådan mere retfærdigt samfund, så havde vi som mennesker ikke bare svigtet os selv, men også dem, der kommer efter os. Mange tak.